Ja, jeg tror næsten, jeg er nødt til at ligesom at køre, hvad skal man sige, grundlæggende igennem, for ellers der bliver det noget rod. Kan man ikke sige det på den måde? Det er intuition og ikke hukommelse. Er hun klart om det? Ja. Nej. Nej. Det kan man ikke. Jeg kan godt snakke om klare drømme alene. Ja, det skal du gøre, fordi nu skal jeg lige have et svar. Jeg har jo ikke rigtig gennemgået for jer hele problematikken omkring natbevidstheden. Men se, vi er jo i følelseslægemet med vores bevidsthed. Og ikke på det tyngdelægemet. Når vi sover. Vi lever et parallelt liv i natoplevelserne, i natlivet. Det er et liv, der er lige så levende og varieret, samtidig næsten mere, end det fysiske liv. Der møder vi mennesker, og et univers, kan vi kalde det, som er fuldstændig levende, ligesom det vi er i her. Men mulighederne er anderledes, fordi stoffet er lettere, og derfor kan vi med tankens kraft bevæge os rundt osv. osv. for at opleve. Det er nok det mest karakteristiske ved det. Vores oplevelse af, altså nu indskrænker jeg det til oplevelse af mennesker imellem på natplanet. Der er de mennesker, vi oplever. Nogen, som vi aldrig har set før. Nogen, som vi måske har set før, som vi ikke kender. Og så nogle bimser, som vi kender til trivialitet og så videre og så videre. Der er også abstrakte og symboliske funktioner imellem. Jeg har engang oplevet, at jeg ville slå nogen ihjel. Det er nu mange år siden. Og dem, jeg ville slå ihjel, det var faktisk ikke rigtige mennesker, men det var nogen, der var lavet af kviste. Så det var sådan nogle kvistfigurer, som jeg så stak en kniv i, så fandt de helt fra hinanden. Og det kan jeg huske, det er masser af år siden. Nå, men det var sådan en mulighed. I nat drømte jeg om de der tre andre bimser i gedemarkedet her. Og det var ikke en klartrøm. Men jeg havde et firma eller en aktivitet og sådan noget. Og jeg oplevede nøjagtigt det, som jeg oplever her. Misundelse og alt muligt bims. De tre andre bimser, de var også med, og de kritiserede mig for alt muligt forskelligt. Og jeg kunne meget hurtigt pille dem fra hinanden, så jeg også kan på det fysiske plan. Men det mest irriterende, det var faktisk Søren Ingemann. Han havde vældig travlt, men jeg pillede ham fuldstændig fra hinanden. Det er ikke klart om. Det er ikke andet end noget sludder og bims. Som jeg oplever, og måske at det her så ikke ud som om, at jeg havde elementer fra dagsbevidstheden. Ja. Er det ikke drømmeverdenen, der på åndelig side, der giver de også symboler? Det du drømmer, det er måske symboler, i stedet for Martinus han snakker om slakker, der kan jeg ikke lide. Jo. Altså, det kan være symbolværket. Det er jo symbolværket. Ja, men der må man så sige, at normalt er drømmeverdenen ikke nogen symbolværden normalt. Der oplever man mennesker lige så fandens hyggelige eller irriterende, som de er på det fysiske plan. Og fuldstændig som de ser ud her. Der er alle mulige menneskelige aspekter i spil. Og det har
sådan set ganske udmærket med. Som for oven, som for neden. Hvad? Som for oven, som for neden. Som for oven, som for neden. Ja, præcis. Nå, men, men det er almindelige drømme. Og Martinus taler jo om slakkerne, hvor man... Nej, altså, nå, der må jeg lige sige, at når man er i natbevidstheden, så har man ingen som helst kontakt med dagsbevidstheden. Den eneste kontaktmulighed, der er, det er, at man med sin hukommelses energi evner kan huske det, man drømmer, og overføre det til dagsbevidstheden. Og det er efter min opfattelse almindeligvis kun lige de sidste drømmesekvenser, inden man vågner. Mm. Og Martinus siger jo, at hvis man sover dårligt og hele tiden vågner og falder i søvn og sådan noget, så har man en mere kontaktflade imellem de to. Og så kan jeg godt hukommelsen tage noget mere over. Men man skal altså opfatte det som ganske uinteressant, almindeligvis, fordi man kan ikke stole på, ikke engang at det er sandt, det man drømmer, som ikke er klardrømme. Nu kommer jeg så til klardrømmene. På det grundlag forekommer der enkelte situationer, hvor det enkelte væsen oplever nogle virkelig oplysende sekvenser af noget, som reelt forekommer som en drøm, hvor det er fuldstændig realistisk, at jeg står inde hos tollerne med ædelsten, jeg har importeret, og så skal de finde ud af det. Og så er der sgu en, og der var en lim, at det var allerhelvede til. Så jeg måtte aflevere sådan portioner hos forskellige, for jeg havde så meget med, så det var ikke noget en på magt alene. Altså, jeg har jo importeret ædelsten og selv været ude og samle blandt andet på Madagaskar og sådan noget, så jeg ved godt, hvordan det er at komme hjem med ting, der skal i tårn og sådan noget. Nå, og så sker der så det i min drøm, og det er en super drøm, at så er der en af tollerne, der råber op og siger, ja ja, men nu har jeg håndteret det, de har givet mig, og du skylder millioner. Så siger jeg, det kan du fandme godt glemme, fordi det har du ikke forstået en skid af, så nu skal jeg nok hjælpe dig med at forstå, hvad det drejer sig om. Og så siger jeg, nå, men det er så fint, så venter vi. Ja, det plejer dog, at toller jo ikke at gøre mig. Ja, så er det dit specielle. Der var simpelthen kø ved skranken. Men det er muligt, og så er der en pige et andet sted, som jeg sidder jo op på sådan en eller anden stol og venter på, at de skal finde ud af noget. Og så er der en pige der et andet sted, som fik også en portion. Så siger hun, nu har jeg set på det, og du har negativ moms, så du skal have penge tilbage. Og så siger jeg, at det har jeg nu ikke oplevet før, så det er jeg ikke helt sikker på. Så nu skal jeg altså lige hjælpe dig med at finde ud af, hvad det drejer sig om. Jeg har hoppet hverken på den ene eller den anden limpind. Og det var de tilfreds med. Og så var der ved med at være et forfærdeligt bimseri. Og så sagde jeg, at jeg sidder og venter til der bliver stille, så skal jeg undervise i, hvordan man vurderer ædelsten. Fordi det har I ingen forstand på. Det drejer sig om at vurdere stenens værdi. Det drejer sig om at vurdere, hvilken told, der skal betales ud fra stenens værdi. Og så drejer det sig om, hvilken moms, der så skal betales. Det sidste ret automatisk. Det skal jeg nok hjælpe jer med. Men der blev sgu ikke ro eller noget som helst, og så vågnede jeg. Men jeg kan huske alle detaljerne. De er lige så klare for mig, og jeg kan tydeligt huske pigen, der sad der, og ham, der råbte op, der sad der, og så videre. Og det kan man kun gøre i klardrømme. Og der må jeg så sige, at det jeg oplever her,
det er jo symbolsk i ekstrem form. Men det passer nøjagtigt med de drømme, jeg har haft, af symbolsk form tidligere med hensyn til retssagen. Men man kan sige, min drøm om min sygdom dengang, den var egentlig ikke symbolsk. Der kom noget symbolsk ind, for jeg havde faktisk flere drømme om det. Den var så ikke symbolsk. Og den var så præcis, så det jeg drømte passede ikke med det, man efterfølgende fandt ud af på hospitalet. Og så sagde jeg jo til lægerne, så nu gælder det kun om at komme med noget, så jeg lige får et par skud der, og så er jeg rask. Og det havde jeg fået at vide. Så sagde de, nej, er du gal? Det dør man sgu af. Så sagde jeg, det gør jeg ikke færdig. Og så sagde de, nå, jamen det er meget farligt, det der. Ja, det kan sgu godt være, sagde jeg, så det kan jeg ikke tage mig af. Så gik der jo så nogle dage, og så kom jeg jo så ind på Rigshospitalet. Det var jo Bispebjerg, jeg blev undersøgt på, de to biopsier, og de fandt en kæmpe masse i lungen og så videre. Og de mente, at jeg var lige ved at sætte træskoene. Og så kom jeg, og de har aldrig været udsat for nogen, der sagde, at det var noget fint. Og så kom jeg ind på Rigshospitalet, hvor jeg skulle behandle. Og det første, de sagde, at de må meget undskylde, vi har taget fejl. Og vi ved nu, at det er lymfekræft, og at det er meget bedre, end de troede for Bispebjerg. Og så skal du bare over på en afdeling og behandle, så siger jeg, ja, det skal jeg. Jeg skal bare lige have en lille smule, og så er jeg rask. Ja, men det er bedre, end det var. Og så kommer jeg derover, og så får jeg minimumsbehandling. Denne her læge, som specielt tager sig af mig, er en super intelligent og dygtig og rar og hyggelig fyr. Så vi havde det meget sjovt, og vi snakkede både medicin og kemi og alt med psykologi og alt sådan noget forskelligt. Og så da jeg har fået de her behandlinger, så sagde jeg, nå, men nu er jeg rask. Ja, sagde han, så nu vil jeg jo da gerne lige se det på maskinerne. Ja, selvfølgelig, det vil jeg da også, siger jeg så, men jeg er rask. Men så blev jeg undersøgt, og så sagde maskinerne, du er rask, færdig. Og det var jeg. Og det var det, jeg havde drømt. Du har fået hjælp om på? Ja, sådan er det. Det har du. Altså, jeg er skeptisk over for de her klartrømme. Jamen, det skal du også bare være. Okay, men samtidig så ved jeg jo også nogle gange, og jeg ved ikke, om det er det samme, eller hvad der er forskelligt, at hvis man har, når man har et eller andet problem, man ikke rigtig kan finde ud af, og man tænker meget over det, lægger sig til at sove, og når man vågner næste morgen, vups, så er løsningen der. Er det forskelligt for klartrømme, eller hvad? Ja, det er intuition. Okay. Hvis du får et resultat uden udregninger, i gårdsøjne. Så kan man lave mellemregningerne bag dig. Ja, det kan man selv prøve at finde ud af det. Men den slags ting, det er ren intuition. Og det er sådan nogen af Einstein og Niels Bohr fik med hensyn til de resultater, de gerne ville nå frem til. Dem fik de faktisk som intuitive impulser. Det er ikke klart noget. Men de måtte så selv prøve at finde ud af, hvordan fanden de skulle nå frem til det resultat. Ja. Nu skal vi lige have det konkretiseret lidt mere. Vi er nu i natbevidstheden ved drømmeverden. Ja. Og om det er almindelige drømme, eller det er klardrømme, er ligegyldigt i den sammenhæng. Vi er enige om, at når vi er i natbevidstheden, er der lukket for tyngdelæmet. Sådan at forstå, at automatikken, blodomløb, hjerterytme osv. kører selvfølgelig videre via tyngdelæmet. Vi er altså over på
følelseslegemet. Ja. Og så har det jo hidtil været min påstand, altså at dem, der kan bringe det videre over i dagsbevidstheden, det må være, at hukommelseslegemet er en lille smule mere udviklet end normalt. Så vågner vi. Nu kommer tyngdelegemet på igen. Nu forsvinder følelseslegemet. Og vi er nu i den fysiske verden igen, under tyngdeenergien. Ja. Med alt det, vi har været igennem, synes jeg, at jeg er kommet til, når vi er her i den fysiske verden, at vi har hele den åndelige verden, der fuldstændig ligger ned over os. Så kan jeg ikke forstå, når vi er kommet over i den fysiske verden igen, som vi ser, vi sidder her og bevæger os osv. over. Hvor bliver hukommelsesenergien af? Det, for dit vedkommende ser det for mig klart ud til, at du har stadigvæk en rimelig hukommelsesenergi til rådighed, også i din dagsbevidsthed osv. Men har jeg ret i, at den fysiske verden, undskyld, at den åndelige verden, den omklammer os fuldstændig osv. Det er jo det provokation, der kom, at vi ser kun bevægelser, vi ser kun bevægelser. Vi ved, hver den definition, jeg lavede omkring stof og materie, at kraftenhederne, de atomare og molekylære enheder osv., det er dem, som vi først erkender, når vi fører det fra vores dagsbevidsthed, og det sker hele tiden, op og korreleres op i vores underbevidsthed, at så toner I alle sammen klart frem. Det er illusion, men det toner først frem deroppe. Det er vi klar over. Jeg synes, det er så underligt i den verden. Jeg kan ikke forstå den bombastiske forskel. Vi veksler mellem hele tiden det åndelige og det fysiske, og det åndelige og det fysiske. Jeg kan ikke forstå din bombastiske udredning. For mig bliver jeg ikke omklamret af noget som helst. Det er simpelthen en gradvis gennemgang, hvor man skruer op og skruer ned alt efter behov. Der er ikke nogen afslutning eller afkortning af noget som helst. Alting eksisterer, men det er bare i større eller mindre grad, alt efter om man er i dagsbevidsthed eller natbevidsthed. Jo, men de to bevidstheder er identiske, bortset fra at de er to forskellige steder. Og altså vores åndelige side, den benytter vi jo os af dagligt, for det er den, vi tænker med. Det er den, vi har et ønske og vilje og så videre, så basis af og så videre. Ja. Ja, Martinus siger jo, at vi overhovedet kan huske noget fra vores natbevidsthed af nogle huller, der er i det gardin, der er imellem de to tilstande. Og de huller, de opstår jo ved, og så det jo antyder det rigtige, at det er vores hukommelsesenergi, der almindeligvis og også altid erindrer, hvad der sker i natbevidstheden, men hvor der er kortet af, sådan så den ikke får lov at gå mere over. Men der er huller, siger Martinus, imellem, som gør, at der smutter noget over. Og det kan blive totalt sammenrådet med dagsbevidsthedselementer og sådan noget. Men hvis vi så går tilbage til klardrømme, så vil jeg ikke kunne forklare det for mennesker, der ikke selv har oplevet en ultimativ klardrømme. Fordi der er nogle elementer forbundet, som ikke kan rigtig forklares. Men det ligger i punkt 1, at du oplever den sekvens, du skal opleve, som forsynende altså synes, at du skal belæres med. Du oplever den fuldstændig fra begyndelsen til slutningen, og du har den totale erindring om alle detaljer, og du kan huske den 10 år efter. Så det er nogle fuldstændig specielle ting. Jeg kan ikke huske noget ellers af mine drømme og
kun lige sådan, når jeg vågner, og så siger jeg, hvad fanden skal jeg bruge det til, og så kan jeg slet ikke huske det mere. Færdig med det. Men det er specielt. Og klardrømme er ikke det samme som intuition. Det skal I være klar over. Men min form for klardrømme, det kan måske være andre former, ved jeg ikke, men min form for klardrømme er faktisk, at forsynet siger, nu skal vi fortælle ham noget, den bips. Ja, så han ved, hvad han skal gøre, og hvordan han skal gebære sig. Ja. Kurt, har du oplevet klardrømme uden at... Undskyld, var det der, Kim, først? Ja, ja, kom du bare, jeg venter. Kom bare. Ja, det var Kim. Kom. Det henviser til dig, det med, at om der er så stor, at først skal jeg ved det, og så er ved det, og så er ved det. Så vil jeg henvende mig lidt til videnskaben, der er meget sjældent gør det. Fordi de snakker jo netop om alfa og beta og remsøvn og så videre, så videre. Det snakker videnskaben om. Og vi har fået vibrationer og øjnene og alt det der, ikke? Der er forskellige stadier, at vi kommer i, når vi kommer i drømme. Der er nogle drømme, hvor vi går, hvor der er visse stadier, når vi sover. Mm-hmm. Det er særligt i begyndelsen, der går vi forholdsvis hurtigt ned i det videnskab. Der går vi forholdsvis langt ned. Det dybe lag, lige præcis, det dybe lag. Og jeg ved ikke, om det er det, man drømmer. Det. Jeg ved bare, at de forskellige drømme, eller de forskellige lag, vi kommer i, og så går den sådan gradvis opad, ikke? Men ikke gradvis alligevel. Fordi det værste, man kan gøre, når man skal vågne, det er at så have et vækkeord. Fordi så går du lige fra den ene virkelighed, og så bum, siger det, og så skal du hele vejen op, og så ned og smække på vækkeordet, og bing. Og det er altså nogle gange kan det være et kæmpe chok for den krop. Så vågen, hvis jeg har mulighed for det, og så vågen sådan stille og roligt med en melodi, eller et eller andet, som der begynder at skrue sig højt op, ikke? I stedet for at gå fra den ene virkelighed til den anden virkelighed, det er så hårdt. Og folk, de ligger i sengen sådan her, og ryster på hovedet mange gange, fordi de har gået, de har været måske i en dyb søvn, og dem, der har kort tid og skal sove i, dem, der skal arbejde måske midt om natten, de har været helt nede i den dybe ende, og så bliver vækket af vækkeur. Det er altså ikke særlig sundt. Det er bare det jeg vil sige. Ja. Og det er jo derfor, man anbefaler, at man lever regelmæssigt, at man nogenlunde går i seng på samme tid, og nogenlunde vågner op på samme tid, for så får man en rytme, som gør, at man ikke skal helt dernede fra og derop for at komme op til overfladen. Og Kurt, jeg glemte mine guldkort, men de kommer senere. Ja, nu skal jeg høre. Så sent som i aften, der så jeg i tv, der snakkede de om drømme. Og det var fuldstændig klart, at de fandtede jo ingen skid, hvor de vidte det fra. Og derfor så bruger de også det, du nævnte der med alfa, beta og theta og så videre. Og jamen, det er jo ikke noget dumt i det for så vidt. Fordi når de nu ikke ved en skid om, hvad det egentlig er, der foregår, så er de jo nødt til at videnskabeligt og systematisere det, de kan måle. Og så sætter de nogle måleapparater på, som giver nogle forskellige hjernefrekvenser. Og hvor? Jamen for faren, de hjernefrekvenser har jo ikke en skid med drømme at gøre, fordi vi er jo slet ikke på det fysiske plan, vi er jo nemlig på følelseslæbet. Så det, de måler med de frekvenser der, det er noget, som slet ikke har med drømme at gøre. Det har noget at gøre med skroves overlevelse og funktion, mens man sover. Så det er ganske uinteressant. Altså, ja. Ja, men jeg har det bare med at stille op, fordi jeg prøver at finde ud af for mig selv, hvad sker der egentlig. Nu har jeg tre forskellige ting, som jeg er overbevist om, at det kan ske, når man sover. Nemlig, når man vågner, så er der resterne af en drøm. Så er der nogen, der får klardrømme, og de siger, at det er, så det må vi jo på en eller anden måde til efterretning. Det må man ikke tro på. Nej, men man må sige, at de tror på det, og da det ellers er respektable mennesker, så lyder det jo meget rimeligt. Og næste, det er løsningen på problemer med intuition. Men har I andre ting, som vi ved, der sker, eller vi kan genkende, når vi nu sover?
Er der alle de tre ting, at vi ligesom kan hive frem? Jeg er bare ved at lave systemer i det nu. Jo, men intuitionen kan du godt glemme. Den har ingen skid med det at gøre. Nej, men altså, den er der jo alligevel om morgenen, så der må jo være sket noget. Det er ikke intuition. Jamen, der er sket, det sagde du. At det der sker, når vi får løsning på problemerne, så er det intuitionen, der har været inde og hjælpe os. Nå, ja, og det er de tre ting, jeg har kommet frem til, der kan, altså ligesom jo, jo. Er der flere elementer i det? Jamen, det er min måde at tænke på. Jo, ikke? men jeg ved også, hvordan man får resultater. Men det får jeg ikke så ofte, fordi jeg ligesom ikke kører så hårdt på af den vej. Men se, hvis du skal have intuitionsresultat, så skal du kæmpe tankemæssigt med problemstillingen, lige indtil du falder i søvn. Tak, og så beder jeg om at få en løsning. Ja, det kan man så bede tro på, eller man jo, kan men, så... Det er helt fint. Men en sådan tilstand kan give mulighed for, at man intuitivt får impulsen. I princippet behøver intuitionsoplevelsen sådan set ikke at være udpræget knyttet til natbevægtheden. Nej, men den er der om morgenen. Altså det er jo fordi, man skal jo tænke på én ting. At når man skal være opmærksom og opleve intuitionen, så skal man jo koble alt sit bims og basse på det fysiske plan af og være åben. Man kunne måske, jeg har ikke prøvet det, måske kunne man meditativt sige til sig selv, nu tænker jeg kun på det problem meditativt, og så ser vi, hvad der sker. Det kunne jeg forestille mig, var en anden mekanisme, der kunne tages i brug, men jeg har aldrig gjort. Jeg har været ude for det. Jeg har fået løsninger i badekarret, i slap med en juicy hop. Altså, hvis man har gået tumlet med et problem, så er hjernen jo fyldt op med det. Og så på et eller andet tidspunkt, så orker man det ikke mere. Og så kan man komme ud for, hvis man for eksempel sådan slapper fuldstændig af, at pludselig så står svaret der. Ja, det er den meditative mini-tilstand. Ja, og det behøver ikke at være søvne. Det kan være badekarret med dejlig varm og just. Jamen, det behøver slet ikke at være. Intuition har intet med natbevidsthed. Det er eller whisky. Whisky. Nu er vi snakket om intuition. Intuition, når vi får noget intuition, den er for det første guddommelig. For det andet, intuition, det er en indskydelse, som vi får sådan her. Og det er normalt, hvis det er kun normalt, det er kvinderne, der har den evne, fordi mere følelser, vi har, jeg chakra åben, særlig i maven og alle mulige steder, det er særlige kvinder, der også få mænd. Ja, men altså, nej, det er det, når du skal jage ånder væk, så bruger du det med os. Nej, det er ikke intuition. Okay. Det kan jeg godt fortælle dig. Okay. Kom bare. Og den lige gærer man ikke væk. Du sørger for, at det kommer op i lyset. Okay. Det er det, jeg mener. Nej, intuition, det er til den kvindelige side. Også mænd, der har meget kvindelig energi, de kan også få det. Ikke? Men det er den, der kommer lige hurtigt ned, og du skal ikke begynde at analysere den. Nej, for den er der. Fordi den er der. Det er den korte, og det er den, der får allerførst, når du skal til at lave mad. Hvor skal jeg komme? Det der i krydderier. Det var den første, jeg skulle tage. Det er selvfølgelig den der. Altså, så kan du bruge den hele tiden, men den er guddommelig. Men snakker I nu også om det, jeg prøver på at nærme mig hele tiden? At vi i dagsbevidstheden og på følelse, eller på tyngdedelen, får et input. Og det, jeg vil sige, det er det rigtigt, det jeg er ved at finde ud af, at Martin prøver at fortælle os, vi er, selvom vi er i den fysiske verden, så har vi den åndelige verden
over os hele tiden. Glæder os. Og jeg ser jer alle sammen, og jeg ser det her som energi, intellektuelt nu. Og den energi, det er materie. Og det er, fordi vi er i den fysiske verden, så er der reaktion af den væggens materie, din materie osv. igennem mine øjne og går op, og jeg får et billede af dig i min åndelige del osv. Og det, jeg har så svært, det er at slippe den fysiske verden, at faktisk er åndelige væsener. Vi er bevægelse og ikke noget som helst andet. Er jeg galt afmarseret eller hvad? Og jeg vil så gerne have det her afklaret. Nej, det er rigtigt nok. Det lyder rigtig fint. Det grundlæggende i en snak om det her, det er, at vores oplevelsesorganer har du jo defineret til at være vores fysiske. Og dermed er tingene defineret begrænset. Færdigt. Jeg er bare sige klokken er 12. Ja, det er det. Ja, okay. Jeg håber, vi fortsætter med børnene. Det er et meget stort og meget interessant område. Meget, meget. Og den fysiske og den åndelige verden. Vi skal have styr på det. Det vil jeg også meget gerne, for jeg kan sige meget om det. Og nu er vi kommet lidt skævt ind på det, fordi vi kom til startrømme. Men jeg vil lige påpege, at... Hallo, I tog. Det var en blødre specifik klartrømme, jeg havde som den sidste. Fordi der ville ikke være ret mange, der ville fatte noget som helst af det, hvis det var dem, der havde fået klartrømmen. Men da jeg har en fuldstændig indsigt i ædelstensproblematikken, i alle de sammenhæng, jeg har drømt om, så er jeg på den måde en af de få, der evner at se parallellen mellem symboldrømmen og virkeligheden. Og hvis I lærer mærke til, at jeg prøvede på, og jeg tror, jeg havde held til, at det var ikke så dumt, at jeg beskrev åndsvidenskabens, forståelsen af åndsvidenskaben som en hvad skal man sige, en fuldstændig parallel til den oplevelse, jeg havde med ædelstenene. Det passer jo frygtelig godt med min tidligere klardrømme, hvor jeg oplevede ædelstensminen, som var ødelagt, og hvor vi gik ud og måtte save vilje over, som var en stor Sankt Bernhardshund, der lå ude i ørkenen, og vi skulle se, om der var, han overhovedet indeholdt noget, der var kunne bruges til at opbevare ædelstenen, og det gjorde han ikke.